Hej. Hootsuite er et af de førende programmer til at administrere sociale medier med. Det er et professionelt program, men det kan også bruges i private sammenhænge, og der er en udmærket gratis version. Det er et program, man bruger både til at overvåge sociale medier med, og det er også et program, man kan opdatere mange forskellige sociale medieprofiler fra. Der er flere lignende programmer på markedet, og der er også flere af dem, der er gode. Årsagen til, at vi arbejder meget med Hootsuite, det er, at generelt er kvaliteten meget høj i programmet. Og så er Hootsuite vind i sejlene. I øjeblikket der er det nok det førende program kloden rundt, og det betyder, at man i hovedkvarteret i Vancouver har overskud og penge og folk til at følge med den teknologiske udvikling. Det mærker man som bruger af Hootsuite. Desuden er det et godt dokumenteret program. Det er for nylig kommet på dansk. Der er mulighed for at få support, og der er også en del læringsmateriale, man kan tilgå som bruger. En lille teknisk bemærkning, det er ikke et program, man installerer på sin computer. Det er et browserbaseret program, og det vil sige, at det spiller på alle typer computere. Det findes også i apps til tablets og til smartphones, dog ikke til Windows Phone. Hvis jeg lige skal gennemgå Hootsuites vigtigste funktioner, så er måske ikke den primære funktion, men det mange bruger Hootsuite rigtig meget til, det er at overvåge sociale medietjenester og søge i sociale medier. Sociale medier spiller jo en meget vigtig rolle under store nyhedsbegivenheder, og det er noget, vi ser som for eksempel under begivenhederne som bombardementet under Boston Marathon, hvor det er meget hurtigt i løbet af de døgn, hvor den begivenhed udspillede sig, stod klart, at indholdet i sociale medier var en af de helt vigtige nyhedskilder. Der er det vigtigt at have professionelle og effektive redskaber til at holde øje med det nogle gange ret forvirrende indhold i sociale medier, og der kan Hootsuite nogle ting, som er nyttige. Men der er også god brug for ekspertredskaber til at holde øje med mere fredelige ting, som for eksempel, hvad publikum er optaget af på sociale medier under en musikfestival. Her der er det Northside Musikfestivalen, hvor man pludselig begyndte at bytte billeder af, hvad for en mad man spiste. Her er det også ret stærkt at have et effektivt overvågningsredskab som Hootsuite. Eller selvfølgelig også til at følge pulsen under en valgkamp, som der er i øjeblikket under de her optagelser, nemlig kommunalvalg 2013. Tilbage til overblikket over funktioner i Hootsuite. Udover overvågning, så kan man også opdatere, som sagt, sociale medieprofiler, og det gælder både til Twitter og til Facebook og til LinkedIn og til andre. Og har man en betalingsversion, så kan man også i programmet arbejde i Teams og deles om de samme sociale medieprofiler og også deles om opstillede søgninger af bestemte emner. Også i betalingsversionen, der har man adgang til at kunne arkivere indhold fra sociale medier til dokumentationsformål. Og endelig så er det et program, der kommer indbygget med en del statistikmoduler, så man kan lave effektmåling af sin aktivitet i sociale medier. Det virker måske alt sammen sådan lidt overvældende efter nogens behov. Som sagt kan det også bruges til mere sådan enkeltstående funktioner og også til privat brug. Men som sagt er der en gratis version, og den kommer man langt med. Uden at vi skal gå alt for meget i detaljer her i den her introduktion til Hootsuite, så lad mig lige vise, hvad jeg snakker om, når jeg siger, at det er et godt redskab til at skabe overblik. Prøv at se med her i computeren. Hootsuite er som sagt et browserbaseret program, så lige så snart man i sin browser går til hootsuite.com og logger ind på sin konto, ja, så kommer man frem til sit dashboard. Jeg har opbygget et lille overvågningsdashboard her til den her demonstration, hvor jeg kigger på kommunalvalg 2013 i sociale medier. I det her dashboard, der ser man 4 forskellige søgninger sat op i 4 forskellige søjler herhen af dashboardet. I den første søjle herhen, der kigger jeg på Twitter, og jeg søger efter hashtag #KV13, og det kommer så løbende ind i en strøm i den her stream, som det hedder i Hootsuites sprog. Hootsuite har nogle funktionaliteter, som er rigtig rare. Jeg kan for eksempel lynhurtigt lige filtrere min strøm for at se, om der er nogen, der snakker om unge, eller om partiet Venstre bliver nævnt på Twitter i dag, osv. osv. Det er en god Hootsuite-specialitet med en lynhurtig filtrering af en stak søgeresultater. I den næste søjle herover kigger vi bredt på Facebook i offentlige opslag, som indeholder ordet KV13 eller hashtagget KV13. Og der kan man altså bruge Hootsuite på den måde til at overvåge Facebook efter bestemte søgeord. Det samme kan man gøre med Instagram,
hvor jeg også i den her søjle har sat en søgning op efter Instagram-billeder, hvor brugerne skriver #KV13 i billedteksten, som man kan se her. Og herover i den sidste søjle, der har jeg brugt en anden af Hootsuites funktioner, nemlig en søgning, som er geokodet. Her har jeg sat Hootsuite op til at holde øje med tweets, der igen indeholder #KV13, men som kun er sendt inden for en radius af 1 km fra Rådhuset i Aarhus. Så sådan kan man hurtigt få bygget en vældig nyttig overvågning op via Hootsuite. Men det er ikke kun overvågning, man kan arbejde med. Hootsuite er også et program, man kan bruge til at lave sine opdateringer i sociale medier. Ikke bare på Twitter, men også på Facebook, LinkedIn og andre tjenester. Det kræver blot, at man skriver sin opdatering herop, og måske smider et link på til opdateringen hernede i boksen her, eller vedhæfter et billede. Og så vælger man, hvilke sociale netværk opdateringen skal ud på. Man kan også opgive opdateringstidspunktet i en kalender. Det kan være, at opslaget først skal ud i aften, eller i morgen tidlig. Igen, så er der mange funktionaliteter knyttet til programmet. Som sagt, programmet kan rigtig meget, og også mere, end jeg har vist her. Hvis du har fået blod på tanden, så prøv at tjekke de andre instruktionsvideoer til Hootsuite, så du kan komme godt i gang.